I det her tilfælde kører vi en automatisk proces. Vores robot skifter selv emnet. Vi kan køre i den her opsætning omkring 4 timers ubemandet. Vi bestræber os på at kan køre nogle kvalitetsemner. Og jeg står inden for sensor. Dumt. Slipper du. I det her tilfælde kører vi en større serie. Vi bruger vores robot, skifter selv emnet. I det her tilfælde kan vi køre 4 timers ubemandet. Det er vores tilstræbelse, at vi får lavet et smart setup, så vi kan køre ubemandet og i hvert fald køre sikkert og lave en god kvalitet. Derfor søger vi nogle mennesker, der er selvstændige, der kan programmere, tænk den ud til at kan køre op imod et aftenhold mod weekend. Sådan her.